Lige om et par minutter viser det sig, at Homer og Marge slet ikke er gift, og at Moe indleder et kort forhold i to Simpsons-episoder. Efterfulgt af to gensyn med vennerne i How I Met Your Mother, hvor Marshall og Barney slår sig løs i Atlantic City. Så vi ses lige om lidt her på TV3+. Spillet på cdon.com. Det er da en god idé, skat. Jo, men han siger, at jo længere tiden væk står, jo mere bærende bliver den. Bærende? Klaus! Der er mange gode undskyldninger, men prisen kan ikke være en af dem. Heller ikke, hvis du har lovet at fikse noget med fugesand til 59,95 eller 1 kvadratmeter grå hjertingsten til samme pris. Hjem og fix lavprisbyggemarkedet. Få det nu fikset. Nogen er bare skabt til at vække opsigt. Til at blive beundret. Til at forføre. Fornemmelsen af samtaler, der stopper. Hoveder, der drejes. Blikke, der siger alt. Jeg synes også, at al den opmærksomhed var lidt underlig i starten. Men må ikke ejer af den nye Astra også finder sig til det? Opel. Vi er Leben Autos. Kom til Danmarks premiere i weekenden mellem 11 og 16. Meget mere frisk. Nivea Deo Spray eller Roll-On. Mange varianter. 10 kroner. Fra torsdag til søndag i Rema 1000. Det er meget mere discount. Power to see things differently. Dit eventyr med Eos begynder her. TV3 Plus viser Brøndby OB i Match of the Week. To af ligaens yngste hold mødes i weekenden. OB's talenter har smadret alt og alle. Kan Brøndby overraske og stoppe nordjyderne? Se med på søndag fra kl. 18.30. Direkte på TV3 Plus og via Play.dk. BetSafe. Fordi vi elsker fodbold. Golf vil aldrig være det samme igen. No swearing. No throwing clubs. No hitting other players. Se Adam Sandler i Golfbanens Skræk i aften kl. 21 på TV3 Plus. Det er hårdt at være en moderne mand. I gotta get a text to send to Jessica. Roses are red. No! I blame you and your hat. Men at work mandag 21.05 på TV3 Plus. Alonso kiksede for en gang skyld en start. Kampen om verdensmesterskabet i Formel 1 spidser til og fortsætter i Japan. Og her holder Hamilton. Hamilton, skal han udgå? Sebastian Vettel udfordrer Fernando Alonso. Sebastian Vettel altså bare styrer det her. Og det her det er altså også et comeback for Red Bull. Nej, der er safety guy igen. Sæt væk uret og start dagen i højeste gear på søndag fra kl. 6.30. Direkte på TV3 Plus og via Play.dk. Okay, så er jeg altså klar med dagens dosis af Simpsons direkte fra Springfield, hvor Marge og Homer jo har været gift i umindelige tider. Eller har de?